Velkommen her ved Tissel. Jeg har lige lyst til at vise jer mit sygeværelse, nu hvor jeg har ryddet op herinde. Ja, derude der plejer Bramdrup bare at ligge. Det gør den sådan set stadigvæk, vi kan bare ikke se den. Herovre. Mit yndlingssted egentlig. Der er min prisliste. Kan du ikke lige, du er så god til at sy, jeg vil gerne selv, men jeg har ikke en symaskine. Opgaver. Prisen, du kan ikke læse den, tror jeg ikke, hedder hold øje med mine børn, hente kaffe, betale materialer, lave en eller anden træls opgave her i huset, tager cirka den samme tid, for eksempel til at støv af, og så sige tak. Mine orkideer, dem kan jeg rigtig godt lide. Jeg har også 2 små, jeg kan faktisk godt holde liv i dem. Det er lidt imponeret over selv. Den ene figur, den bagerste, den har jeg fået af min forældres studentergave. Den foran har jeg fået af en kollega. Det er hendes mand, der har lavet den. Herovre, der har vi simpelthen hele varebeholdningen. Bogværende øverst, der kommer en hulens masse ringslynger, mælkerejer, hjemmesyde vikler, magtejs og vikletejs, håndbuer. Og hernede har vi slynker også. Og kassen der, den er hemmelig. Herovre, ja, man er jo ikke geografilærer for ingenting. Det er sådan lidt en underlig anordning. Nu skal I lige se, om jeg kan folde den ned med en hånd. Det kunne jeg. Så. Ups, mit arbejdsbord. Sissel og Astrid er meget fornærmet over, at jeg har tilladt mig at skrive på bordet. Men det er så smadret smart. En opslagstavle. Længst over hænger min farmor. Sissel, der har skrevet mor. Og Sissel, der har tegnet mig. Mit skrivebord. Jeg trives bedst, når nogenlunde ryddet op. Det er der så i dag. Det plejer der faktisk ikke være. Kontoret. Fordi det er også mit arbejdsværelse. Strygebræt og så videre. Herinde, der åbner jeg igen, for der er springfyldt med stof. Stof. Lige så vel som der også står hernede under bordet. Og det derovre, det er spanden med rester, og den er stor. En af de smarteste ting på mit sygeværelse, det er faktisk den her. En masse søm sådan set. Og så hængt op. Og så har jeg faktisk en 2-3 brædder med, jeg kan sætte på, hvis det skal være. Af min overlokkerruller. Heroppe bag, hvad står den der æske der. Den er fra min mormor. Den har hun lavet. Den fik vi til vores bryllup med et dørskilt i, hvor der stod vores rigtige efternavn, eller vores nye efternavn på. Lige nu der ligger der bare æsken med vores efternavn fra den. Hvad hedder dørskilt med vores efternavn fra før vi begik. Her. Jeg sidder fast derovre. Og så sidder lige sådan en hernede for noget. Det er rigtig smart, når man skal have de der mange. Sygeæsken, jeg fik da jeg var 12. Slynger in the making. Er på vej. Og det var vist sådan cirka det. Jo, selvfølgelig. Min gode veninde Faf. Og min gode veninde Singer. Og så har jeg fået lov til ham på bordet. Fordi det skal bare være nemt. Det var sådan set min lille guidede rundtur herinde. Håber at se jer en anden gang. Hej hej.